gang. Er du inde? Ja. Hej folkens. Der er lidt tekniske problemer. Jeg håber ikke I så et Skype. Fordi hvis I gjorde, så er I fucking døde. Nora, de har måske set din Skype-navn. Mit Skype-navn, ja, det er lige meget med Skype-navn. Nej, fordi så kan de hacke dig. Nej, navnet til Skype, så kan de jo bare føje mig. Så får du flere venner end mig. Jeg hedder Gideon Lund. Nej, god. Fuck. Nå, der er en med stensvær løb! Den der vej. Og shit, den skyld, jeg gav dig boost. Det der var så også den forkerte vej. Jeg døde. Jeg døde også. Jeg havde... Gideon, er det ikke rigtigt, når vi får en god start, så når vi er igennem banen, og når vi får en dårlig start, når vi er helt, så dør vi med det samme. Skal I hjælpe? Ja. Eller? Shit, den er dårlig. Ej, hvorfor får vi altid de dårlige baner? I det mindste har vi en chest i forvejen. Man kan kopiere chesten, Gideon. Hvad er det? Gå ind, klik på den, og så klik ud igen. Så bliver den dobblet. Jeg dobler den hele tiden. Nu er jeg 60 kister. Nu har jeg 64. Nu er jeg 2 stakke 64. Nu er jeg... I have for toasters. I have... Og nu banen er gået i gang. Stenøkse. Kom, så vi går videre. Jeg har 2 bukser. Jeg har nogle bukser til dig. Nej, jeg skal ikke have noget. Jeg har ikke taget hele min chest. Jeg smider lige min chest. Hey! Hvorfor smider du din cheste? Når du bare kan åbne dem. Det kan man ikke. Jeg fik ikke nogen ting af de andre 64. Nå! You will have a pants? Sticks. Jeg har allerede selv en enkelt stik. Vil du have nogle pants? Jeg fik dem ikke. Shit. Ninja Star. Hey, det er mit gamle skin bare ud af rød. Ja. Vil du godt give mig nogle af de ting, du fik fra ham? Der er en eller anden hernede. Kom og snakke hende. Vi kan slå ham ud over kanten med vores... Nej, vi skal have hans stof. Fiskesting. Nej, vi skal have hans ting. Han er hernede. Shit, jeg kom til at give ham boost. Nå, det var da godt nok dumt. Kom så, mand. Er du bag ved mig? Nej, jeg er med at få noget kiste. Nej, shit, jeg faldt ud over kanten. Nå, du skal bare spectate. Spectate? Ja. Kig på mig spiller. Så var der vand der, jeg kunne ramme og svømme op igen. Og hvad er det her? Intet. Og hvad? Der var der noget. Nora? Hvad? Se hvordan den seje dør på den seje måde. Hvor er du? Jeg er inde i det der hvide slot. Ej, men... Min båd væk. Kom nu, sæt den fucking båd.
se mig? Ja, jeg er lige bagved dig. Hvis jeg kunne, så havde jeg taget dine ting lige nu. Okay. Kom så. Ej, for helvede der også. Kom nu. Kom. Ah, Ja. sådan der. Kom. Jeg bliver stående. Nej, det skulle jeg ikke. Nej. Jeg flyver op sammen med pilene, så jeg kan se. Nej, stop. Ej. Crap, det er sådan, man dør på den samme måde. Død. Nej. Og så? Okay. Hvorfor strækker du egentlig helt ud? Du skal bare strække en lille smule ud, sådan her. Sådan er jeg gør. Ja. Ja, præcis sådan. Og så skal jeg gøre sådan her. Du har ikke flere skud, vel? Nej. Hey Nora, prøv at se her. Jeg hopper ud for anden gang, Gideon. I love baby way. Jeg smider alt min lort i, mens jeg falder. Det er sådan, de seje gør. Det er godt, jeg falder uendeligt. Det gør For jeg er allerede død. Hey Nora, Hvad? skal vi tage et Hunger Game mere? Skal vi tage noget andet end et Hunger Game? Okay, fair nok. Hvad skal vi tage? Lucky Plug. Det er noget, det der blå blok. Nej, det der med ørerne. Nå, det er ikke Lucky Block. Men det der er jo svært at finde rundt på. Skal vi tage nederst nummer... Nej, der er ikke plads længere. Jo, nederst nummer 197. Det var 200. 197. Er det 8-7? Nej, 197. 197. Nå, den er jeg gået. Den er nederst. På midterste væg. I første linje. Nå, den er jeg inde på. Og der Jeg er også inde. Vi to er de eneste, der er inde på den. Så skal vi kæmpe mod hinanden. nej, og se, der er hvem 3 vinder. på den. Nå, sådan er. Nu er der 4 inde på den. Ej, med fin. Jeg tror Og min, ikke. og min forside til Skype, det er fint. Og Fedt folkens, igen. ja, vi stopper videoen her, og så filmer vi videre.